Jeg har lige været ude at rejse, og da jeg sad oppe i flyveren, fik det mig til at tænke på, at jeg lige kunne give nogle af de fif med, som jeg brugte, da jeg var i flyvemaskinen og selvfølgelig skulle have strikketøj med. For det første, så er jeg god til at pakke sådan en stor håndtaske, fordi vi skal jo have ret så meget med ind i den der flyver. Og så er praktisk erfaring, så er det altså en god idé at sy en strikketaske til sit strikketøj. Så man har sit strikketøj i en pose inde i sin håndtaske. Så ikke garnnøgler bliver viklet ind i kuglepen og pas og læbestifter og alt muligt andet, man også skal have ned i sin håndtaske. Så en dejlig pose. Den her er foret med et vandtæt materiale, så skulle der være en vandflaske, der fugter lidt, jamen så kommer det ikke ind til strikketøjet. Og så når man skal ud at flyve, så er det meget vigtigt, at det er træpinde. Træpinde, jeg har fløjet utallige steder hen, og det har aldrig været noget problem med træpinde. Vi har selvfølgelig ikke styr på, hvad alle flyselskaber mener, men man kommer rigtig langt med en rundpind og så med træspidser. Og rundpinden er især god, fordi hvis du sidder med almindelig lige pinde, og man har de her armlæn på sæderne, så skal man lige hæve skuldrene en ekstra højde, og det er ikke rart. Så rundpinden er rigtig god, og så taber man heller ikke den ene pind ned under sædet, der skal ligge og buffle rundt efter den inde i flyveren. Så træpinde og rundpinde, det er rigtig godt. Hvis man så får brug for undervejs i flyveren, og skal have garnet klippet over eller brugt det, jamen så er det super smart at have denne her jarnkotter eller garnklipper. Det er både til sytråd og til garn. Det her er sådan en halskæde med en indbygget kniv i, så man kan klippe sit garn over. Trækker simpelthen bare lige garnet herind igennem, og så har jeg skåret garnet over. Om det er sytråd eller garn, den kan klare de mest fantastiske ting, og samtidig er den selvfølgelig også pæn at se på. Og der kommer man igennem security uden problemer. Det gør man altså ikke med en saks af nogen art. Nå, hvad er der mere i strikketasken? Nå ja, så har jeg mit lille rejsekit her i, hvad jeg sådan lige har brug for i maskeholder og markeringspinde, endestopper til strikkepindene. Det hele sammen i sådan en lille klovertaske her, og igen godt emballeret, så ikke det bliver knaldret ind i alt muligt guldbar og hvad det ellers også er i rejsetasken. Nå ja, så er det også rart med et rullemålbånd, fordi jeg skal sidde med sådan et målbånd på 1,5 meter, det kan også godt genere de rejsende, der sidder ved siden af en. Så sådan et lille rullemålbånd, og de findes jo i super mange søde udgaver, det er også ret praktisk at have med, og det ligger heller ikke og bliver viklet ind i strikketøjet i garntasken. Skulle vi nå så langt på strikketøjet, at vi skal sy sammen, så er det faktisk også rart at have et lille nåleetui. Jeg har sådan en lille bog, hvor jeg har min synåle og min nåle til at hæfte garn med. Så de er også godt og forsvarligt lukket ind. Så tror jeg, at vi fik det hele hernede fra strikketasken. Og så lige de fif, jeg sad og kom i tanke om, da jeg sad oppe i flyveren og strikkede hele vejen frem og tilbage. Det var skønt. God tur derude hen over sommeren.